Ja, så er der chilismagning her i gruppe 4. Vi har 3 slags chilier. Lidt fra forskellige hylder. Den der med Mikkel. Vi skal have en hver. Sådan der. 3 forskellige slags. Vi skal have 3 forskellige slags med Mark. Mark, hvad er det du har fundet frem der? Det er nogle... Ja, der er nogle forskellige chilier. Ja. Og hvad skal der ske med dem? Hvad skal vi starte med? Du bestemmer. Det ved jeg, hvad du skal starte med. Det bestemmer du. Den der. Ja, det kan vi godt starte med. Skal vi starte med den? Ja. Tager I så sådan en hver, og så... eller skal I mor, og så kan vi tage en lille stum hver. Vil du også være med? Hvis du skal stille den af. De først døbes. Ja, døb den først, ja. Ja. Ja, og en af dem bliver bare lige skal stille den af, så bliver du nødt til at dele en af dem over, så vi alle sammen kan få et stykke. Christina skal også have et stykke. Ja. Ja. Det er nogle små fine nogen, hva'? Det er bare nogle små... Satan. Små pus, ikke? Okay. Skal jeg tage det der? Så skal vi så sige... Skal vi tage? Ja. Prøv at dufte til dem. De dufter dejligt, ikke også? Mango. Ja, det dufter ligesom peber. Er I klar? Okay, så kører vi. Skål! Skål! Hvordan smager det, Christina? Det smager godt. Men er lidt stærk. Lidt stærk. Hvad siger du, Mark? Ja, lidt. Lidt halv... Ja, lidt. Udmærket. Vindstyrke... Hvor er den vind? Ja, vindstyrke, hvad er den? Hvad siger vi? Hvad siger du, Christina? Du vinker. Det er stærk. Nu startede vi fra... Synes I det var... Synes I... Må jeg være mælk? Ja, det vil jeg gerne have. I vil gerne have lidt mælk? Ja, tak. Pludselig bliver tørstig. Værsgo. Tak. Der er mere til mere. Nå, du har fået hække mig. Ja. Hvorfor har I kun fået en 3 glas frem? Hvorfor skulle jeg ikke have noget? Nej, okay, det er lige meget. Vi er ikke noget der til, hvor jeg har brug for det endnu. Nej, jeg finder jeg til det bare. Det er stærk. Jeg synes, det smagte sådan meget frugtagtigt. Skal jeg tage mere? Du skal ikke have mere? Er du ked af det, Morten? Jeg synes, du sveder lidt. Ja, lidt. Det var dejligt. En dejlig, frisk chili, synes jeg. Det er sådan en, der får mormors bukser til at blafre. En ægte lille spirvip, som vi kalder det. Inden for chili-terminologien. Men den så meget sød ud. Det var en rigtig sød chili. Jeg synes også, den smagte rigtig sød. Lidt fræk. Nå, Vi finder skal vi tunne. hvad for det nu? Du må gerne fortsætte. Nej, det gør du. Du bestemmer. Nu bestemmer du, Morten, så er du... Ja, Mark, du må gerne fortsætte. Det skal ikke. Nej, det gør du. Jeg skal ikke mere. Hvad så nu? Skal vi prøve den? Ja. Den får du bare lov til at vise. Okay, så skal jeg stille den her, så deler vi den, Mark. Her er det sidste element, vi har. Nu skal jeg den. Det bestemmer du. Skal jeg have det? Skal du have, Christina? Skal du ikke have det her? Christina, du elsker jo... Nej.
Så kan det være, at du kan filme lidt, Christina. Morten, vil du filme lidt? Nej. Christina, kan du filme? Ej, Nej, du kan ikke. Hvad fanden sker der for hende? Du filmer. Nå, Morten. skide være med dem. Vi kan godt, vi kan klare os selv. Jeg kan godt filme lidt nu. Okay. Jeg tror, jeg har lidt yoghurt. Jeg er ikke vant til at spise stærk mad. Så, skål, Mark. Skål. Skide være med det. Nu kan jeg små. Det er godt. Du kan bare en habanero. Jeg kan anbefale, det er noget god malagen yoghurt, vi har. Dejlig sprød og frisk i smagen. Ja, det er i hvert fald lidt noget yoghurt. kom med. Frisk. Ånde. Og yoghurt. Okay. Jeg synes faktisk, den var god. Jeg synes faktisk også. Det var ikke så stærkt som den første, havde den det? Nej. Eller var det fordi, man vender sig til det? Hvem giver det først? Hvad mener du? Er det den gamle eller den unge, der giver sig først? Det bliver sådan lidt. Ja. Nå. Var det det? Ja. Ja. Skal vi have den sidste, den sidste der, eller hvad? Eller stopper vi her? Jeg skal godt nok ikke have mere. Vi siger tak herfra. Tak for skildesmagen. Gruppe 4. Hyggeaften her.